faktisk, altså hvis man nu helt sådan korrekt skal oversætte det, så handler det jo faktisk om, at man dropper ham der manden for line dance. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har gjort. Håber ikke, der er nogen af jer, der bliver nødt til det i hvert fald. Men altså, man skriver nogle mærkelige sange engang imellem, men sådan er det altså bare.